Hvad så der? Har I det godt? Velkommen til! Det her er den store video. Den meget beærede video. Jeg har taget hatten af i dagens anledning. Udelukkende for at sætte håret. Eller, det, altså når jeg går i skole på kurset, så sætter jeg altid håret. Efter jeg pænder ud en grå med kasket på. Og så kan jeg også se, hvordan jeg ser ud uden kasket på. Det er ikke fantastisk altså. Og jeg har samme skør på som sidste gang. Men jeg har skiftet min t-shirt. Så jeg er ikke varm. Ikke så varm i hvert fald. Jeg er kun lidt sweaty. Lidt sweaty er man vel ikke? Nej, det vi skal snakke om i dag, det er, hvordan du bliver en YouTuber. Hvordan du laver gode videoer, hvordan du, så at sige, altså leverer et ordentligt produkt. Og så alle de forkerte eksempler på, hvordan man bliver kendt YouTuber. Man kan, der er ikke nogen opskrift, det lyder også åndssvagt at sige kendt YouTuber. Hvordan du kommer til at få en stor seerbase. Det lyder bedre. Ikke fans, ikke fanboys, ikke kendthed, ikke popularitet. Det hedder en seerbase. Hvis du skal lave YouTube, så det første du ikke skal gøre, det er, du skal ikke gå ind og så spamme din kanal ud på en anden YouTubers kommentarfelt. Fordi hvis du gør det, så bliver du blokeret, og så skriver han til sine venner over YouTube, og så bliver du også blokeret for de andre kanaler, og så får du et rimelig dårligt ry, og man kan ikke starte en YouTube-kanal med et pisse dårligt ry. Det er i hvert fald meget svært at starte. En anden ting, du skal gøre, det er, du skal for guds skyld ikke gå ind på en livestream og gøre nøjagtigt det samme. For det giver også dårlig omtale. Så det, du skal gøre, er bare, i hvert fald det jeg gjorde, det var at jeg startede med at lave videoer. Jeg lavede videoer fordi jeg ville, jeg lavede ikke videoer for at blive kendt. Jeg lavede ikke videoer for at få fordel ved at blive partner. Og her tænker jeg på udvidet kanalbaggrund og planlagt upload og thumbnails og hurtigere upload og alt sådan noget crap. Jeg lavede ikke videoer af den grund fordi jeg ville. Jeg lavede videoer fordi jeg synes det var sjovt at lave videoer. Jeg synes det var sjovt at filme mig der sidder og spiller, og så er der god lyd og sådan noget i baggrunden. Og dengang jeg startede med at lave videoer, der var det jo også crap lyd, og computeren laggede helt vildt. Den laggede lige nøjagtigt på grænsen til, at man kan sige, det her det gider jeg ikke se. Men den laggede heldigvis ikke så meget, at jeg blev nødt til at stoppe med det, jeg lavede. Så derfor er jeg kommet her til, hvor jeg er i dag, hvor jeg har en ordentlig mikrofon, hvor jeg har en ordentlig computer, hvor jeg kører med en Injectapack, Svax, Pure BD Craft 120x120, der er link i beskrivelsen. Alle videoerne er der link i beskrivelsen. Kig ned i beskrivelsen. Bare tag en lille kigger. Nede i beskrivelsen. Men hvis du skal starte derude, så det første du skal gøre, det er først og fremmest skal du købe Fraps. Du skal ikke downloade det ulovligt, eller gå ind og crack det, eller et eller andet ged, fordi gå og tænker, hå, så sparer jeg sgu da lige 250 kroner der, hva'? Nej, ja det gør du, men lige snart Fraps det, så releaser en update, så kan du ikke opdatere, fordi du ikke har nogen tilknyttet konto. Derfor så har jeg købt Fraps, det gør jeg. Nummer 2 video derude. Det første video jeg havde prøveversionen, hvor man kunne filme i maks 30 sekunder. Og så derefter så købte jeg nogle penge af min veninde, så købte jeg det fulde Fraps. Når du først har det fulde Fraps, så er du næsten golden. Når du har det, så skal du sørge for at have et ordentligt redigeringsprogram. Men allerede inden da skal du sørge for at du har en 16:9 skærm, det vil sige en widescreen, ikke en firkantet. Hvis du har en firkantet skærm, så kan du godt droppe det, fordi så får du sorte kanter. Sorte kanter er grimt, folk vil lægge mærke til det. Du vil ikke komme særlig langt med det. Så hvis du ikke har en widescreen som jeg har, eller som alle andre mennesker i verden har, som ikke har sådan en gammel firkantet fake fuck PC skærm, så kan du godt droppe det, fordi du kan aldrig nogensinde fjerne sorte kanter på noget der ikke er widescreen. Det første du skal gøre, vær sikker at du har en widescreen, en 16:9 skærm. Det kan være 24 tommer eller større eller mindre. Jeg startede med 19 tommer, det synes jeg var nok, og så fik jeg en 20 tommer, og så har jeg købt en 24 tommer, og kommer to 19 tommer ved siden af, men det er pisselig gyldigt, jeg bruger ikke de to 19 tommer til at finde på. Du skal sørge for at have en widescreen, du skal sørge for at have købt og betalt Fraps, og nu hvor du har købt Fraps, så kan du så spare lidt på redigeringsprogrammet, fordi du behøver faktisk ikke redigering. Det er kun hvis du gerne vil lave en anderledes form for videoer, hvor du går ind og lægger nogle effekter indover, eller textures, eller teksten i bunden, eller et eller andet, sådan en titel, eller ting der kommer frem og sådan noget. Jeg bruger Windows Live Movie Maker. Det er gratis, det er hurtigt, det er nemt, og det, altså, det bliver ikke mere enkelt. Og jeg har endda købt Sony Vegas for røv mange penge, det kostede kassen, og jeg kan ikke have noget at bruge det. Det var engang jeg tjente penge, og så kunne jeg godt købe Sony Vegas. Men jeg bruger stadig Windows Movie Maker, fordi det er så simpelt. Det kunne, hvis jeg skal lave meget avancerede ting, så går jeg ind i Sony Vegas. Men let's face it, det gør jeg aldrig. Jeg laver aldrig avancerede ting. Men nu har du programmet til at rendere din film i, det vil sige Windows Movie Maker og Windows Live Movie Maker. Husk det, live skal være med, fordi der så får du helt andet program, og det duer ikke. Du skal have købt Fraps, du skal have en 16:9 skærm, du skal have en computer, der kan trække det spil, du har tænkt dig at optage i en nogenlunde fornuftig stand. Det nytter ikke noget at lave
hvad skal man sige, en video på nettet, hvor at det hakker, så, hvor der er 2 frames i sekundet. Altså, hvordan kan du få dig selv til at lægge sådan noget ud, og så tror folk kan lide det? Folk vil se flydende gameplay, folk vil se gameplay i en nogenlunde ordentlig kvalitet. Det skal jo selvfølgelig ikke være 240p, det skal være omkring 720-1080. Jeg kører 720, fordi jeg har ikke behov for at gå op i 1080, så fylder det alt for meget. Hvordan I indstiller Windows Live Movie Maker, det har jeg lavet en glimrende video om. Jeg gider ikke linke til den, den ligger inde på kanalen. I skal bare søge under, ja, fanden skal I søge under, hvordan man laver gode videoer eller sådan noget. Men nu har I så fået styr på jeres materiale. Jeg ramser lige op. Skærm. Jeres computer skal kunne trække det. I har fundet et spil, I gerne vil optage. I har købt Fraps. I har et redigeringsprogram. Og I har værktøjerne til sådan at sige at starte med at lave YouTube. Det første, man gør, det er, at man opretter en YouTube-account. Så kommer man ind og vertifier den med sit telefonnummer. Så får man mulighed for at filme længere end 15 minutter. Og det kan man gøre lige fra starten af. Og så kan du filme lange videoer og lægge alt det op, du vil. Når du så har gjort det, så skal du selvfølgelig, så kommer vi til selve personligheden i dig. Altså det, der driver dig, det er dit humør, ikke så meget, jeg er pisse skør i hovedet. Hvis du gør det her, fordi at du tænker, det kunne egentlig være meget sjovt at prøve. Nogle gange går den, nogle gange går den ikke. Det er som hvis du går til svømning og finder ud af, at det var sgu egentlig ikke så sjovt lige, men vi ses ikke, hvad jeg kan tænke. Det holder ikke. Hvis du skal være god på YouTube, så skal det være noget consistent, det skal være vedvarende lyst og glæde i at lave videoer. Hvis du sidder og føler, at du bare lægger videoer ud for at glæde folk, og egentlig ikke glæder dig selv, når du laver dem, hvis du ikke griner, når du laver dem, hvis du ikke har det sjovt, når du laver dem, så skal du lade være, fordi at folk kan mærke det. Lige så snart, altså jeg har kasseret, jeg tror ud af de 500 og et eller andet videoer, jeg har lagt ud, der tror jeg, jeg har kasseret omkring 87 videoer. Nu har jeg ret præcist, fordi at jeg husker sådan noget. Og de er simpelthen blevet kasseret, fordi jeg synes ikke, de var sjove. Jeg kunne godt føle i videoen, jeg ikke har haft lyst til at filme den her. Derfor er blevet kasseret. Der blev kasseret single let's play, der blev kasseret en del af. Hvor jeg simpelthen bare tænkte, nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lægge det ud. Det lyder simpelthen for kedeligt. Der er ikke gang i det. Jeg har ikke livsglæden med i det. Som person, hvis du skal lave videoer, skal du være... Du skal ikke sidde og være sådan en... Du skal snakke nogenlunde tydeligt, ligesom mig. Du skal have nogenlunde høj stemme, hvis du ikke noget at sidde og mumle, fordi så lyder det heller ikke særlig fedt. Du skal have en dejlig, klar, høj stemme, og så skal du selvfølgelig være gang i dig. Der skal være humor, og vi skal have nogle hurtige replikker. Det behøver der ikke altid være, der er nogle mennesker, der er kommet videre. Men du skal i hvert fald have en speciel side af dig selv. Du skal faktisk være dig selv. Det er det allervigtigste. Vær for guds skyld dig selv i dine videoer. Hvis du tror at du kommer langt ved for eksempel at gå og efter din Benny One eller mig eller en eller anden ved at gå og sige what the fuck er det? Det kommer heller ikke langt med, fordi folk de kender os. Altså jeg har snart 33.000 subs, og chancen for at få en dem til at dine videoer og begynde at rage og sige oh man, du er efter din gang, oh my god, nej du. Altså ikke fordi du ikke må. I må vældig gerne sige alle de udtryk, men lad være med at få det til at overflyde mængden af de ord, I selv siger, altså som I selv kommer på. I skal være jer selv. I skal lave det 100%, fordi I har lyst. Ja, det er svært. I skal lave det, fordi I har lyst. Ikke fordi I gerne vil have mange subs. Ikke fordi I gerne vil være kendt, for det bliver I ikke. Ikke fordi I gerne vil tjene penge, for det kan man ikke i det danske YouTube alligevel. I skal gøre det, fordi I vil lave videoer. Udelukkende det. Grunden til, at jeg laver mange videoer, det er, fordi jeg elsker at få respons på de videoer, jeg laver. Jeg elsker at se, når folk skriver, Gex, mand, jeg er pisse syg, og tak fordi du lavede videoet, det gjorde mig bare så glad. Og så sidder jeg bare der og tænker, du er sgu dejlig, ikke? Man skal gøre det, som man vil. 100%. Og det er også en, altså det er endnu en ting. Men det vigtigste næsten nogle gange, det er, altså nu har vi kvaliteten i orden, på videoerne, redigeringsprogrammer og så videre. Vi har personligheden i orden. Vi laver det, fordi vi vil, ikke fordi vi skal. Og så har vi den tredje ting, som er næsten det vigtigste. Næsten det vigtigste, jeg rækker ikke fuck. Og det vigtigste er, at I har en mikrofon. Hvis I sidder med et headset, der larmer, det er altså, lyden er 50% af din video. Hvis ikke der er lyd på, hvis ikke der er ordentlig lyd på, så er det jo bare et spil, som kører af sig selv. Der er ikke nogen, der snakker, ikke nogen, der reagerer på noget. Det er bare totalt dårlig lyd. Og det vil sige enten, hvis man puster i den. Jeg har selv mikrofonen, hvor jeg pustet meget i den. Jeg har dog opgraderet til G35 headset. I kan ikke se, at jeg står peget hernede. Det er hernede, G35.
Og så har jeg købt en studiemikrofon hjem for at få den absolut bedste lyd ud til jer. Og grunden til, at jeg har råd til at købe sådan noget, det er jo, fordi jeg har sparet op i lang tid. Jeg har sparet op og tænkt, kæft, man må skulle da kunne få noget bedre kvalitet i sine videoer. Og så tænker jeg, altså, jeg har lige begyndt at køre i fuld format. Filmen fylder dobbelt så meget. Jeg tror, en film på 20 minutter for mig, den fylder 2 GB. Og det skyldes, at den er i full size inde i Fraps. Og de skal selvfølgelig også huske at sætte deres Fraps ordentligt. Udover det, så er lyden også stereo, plus at det er high definition audio. Så det skal I også huske, og en film kommer til at fylde meget, og hvis man har 1x1 net, så kan du godt droppe og lave YouTube, fordi du kan aldrig nogensinde lægge lortet op. Jeg havde, da jeg startede på YouTube, der havde jeg 14x0.5. Og det mener jeg, at det er lige grænsen, fordi det gik sat med langsomt. Jeg tror, at det tog mig en nat at lægge en video op, og der fyldte de 800 MB på det tidspunkt. Men tilbage til lyden. I skal have en dejlig mikrofon, I skal have en tydelig mikrofon, og I skal gerne kunne snakke røven af bukserne på hvem som helst, fordi at I har lyst, ikke fordi I skal. I skal gerne måske finde nogle sjove venner, måske lave en kanal, hvor I er to, og I hygger jer med det, men bare selve lydkvaliteten, bare det der ikke bliver pustet i videoen, eller at der er enormt meget baggrundsstøj, altså det der, det er okay, men hvis der er sådan en eller anden fugl, der går amok over i hjørnet af rummet, eller der er sådan en eller anden, så meget baggrundsstøj er heller ikke til at lave en video med. Så hvis I er under de forår, så må I bede mig om at gå ud, eller så må I finde et andet sted at optage. Men det var sådan set de råd, jeg havde til jer derude. Men det vigtigste råd, jeg har, det er faktisk at lave det, fordi I har lyst. I skal ikke lave det, fordi I gerne vil have mange subs, og gerne vil have en stor fanbase, eller hvad man kalder det, have mange seere. Jeg får tit beskeder fra folk, der skriver, Gex, hvorfor får jeg ikke nogen visninger på mine videoer? Jeg forstår det ikke. Og så går man ind og kigger på deres videoer, og så har de lagt 4 videoer op for 3 måneder siden. Og altså, det er sgu da klart, du skal da blive ved med at lægge videoer op. Prøv at høre, jo flere videoer du får ud, jo større net får du ud af videoer, jo mere fylder du på YouTube. Altså, bogstaveligt talt, hvis jeg havde 2 videoer ude, så er chancen for, at min video den bliver vist ude siden, utrolig lille. Det du skal gøre, er at lave videoer, for dem du har lyst til selvfølgelig, og så skal du bare lave masser af dem. Ud med pisse dig, altså. Hvis du er tilfreds med det, så ud med det. Få det ud på nettet, fordi at det gør folk glade, og hvis der kommer en video regelmæssigt, så bliver folk helt vilde. Og så begynder de at følge med. Altså selve redigering, selve det der er thumbnails, og det der er, altså, det betyder ingenting, hvis du er et glad menneske, og folk kan føle, at du bare elsker at lave videoer, så vil de skide på thumbnails, og de vil skide på redigeringen, om den starter ud med, at du lige skal trykke, undskyld, der er lige noget startlag, og sådan noget, man ikke skal sidde og klippe det ud. Altså, hvis du virkelig gerne vil, så kan folk mærke det. Hvis du kun gør det for at blive kendt, så kan folk også mærke det, og det giver en negativ effekt. Så for guds skyld, lav videoer, fordi I vil, og jeg håber, jeg kan bruge det her råd til noget. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så kan I stille dem hernede under, lige under titlen og beskrivelsen. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så kig for guds skyld i beskrivelsen først, og kig den grundigt igennem, inden I spørger. For det vil hjælpe mig meget. Men kan jeg det godt alle sammen, tak fordi I gad at kigge med, og vi ses for helvede!